Der er en femmer, og er der mindre i? Der er en sekser igen. Jeg ved ikke, hvorfor har vi så mange sekser? Hvad giver det? Det er 200. Eller er det nok som sekundære betalinger, måske? Ja, det er sikkert. Det var seks, du gav sig der. Ja, og så er der en tiende plads her. Det er sådan noget. Det giver så lidt mere ekstra, det giver så... Filmer man, Niklas? Der er så 8. Nej. 8? Mhm. Jeg tog en 16. Hvad laver vi? Hvor mange penge har vi? 216. 216 euro indtil videre. Vi er ikke færdige. Det synes jeg godt. Euro. Euro. Hvad er den der? Der var 5. 5. Der må være en indrøjde, hva'? Filmer du? Var der kun 5? Luxembourg. Yes. 221. Og selvom du søger på en rød, så stopper den. Okay. Ej, nu er der heller ikke så mange. 30. 30. 251. Nu bliver det ikke. Ja, det er rigtig godt, det her lyder ikke for vores...